du kysser Guds ansigt, når du kysser dit barn. Jeg føler, at Gud har lagt noget på mit hjerte om en dimension i den åndelige verden, som egentlig sjældent bliver nævnt, sjældent bliver talt om, og som er lidt for mig glemt. Derfor har jeg lyst til at tage den frem, fordi den er så væsentlig. For mig er det nok noget af det mest væsentlige det hele i min kristendoms forståelse af menighed. For mig er menighed ikke en vis størrelse. Det er ikke det afgørende. For mig er menighed en kollektiv salvelse. Jeg vil gerne, at du griber fat i det ord. Fordi det begreb, som jeg føler Herren har lagt på mit hjerte, det er netop den kollektive salvelse. Der er ingen af os, der fuldt ud er i stand til at forstå, hvad den kollektive salvelse er i stand til at udrette. Når to bliver enige om at bede om en ting, så skal de få det. Det er en kollektiv salvelse. Det vil sige, det er stærkere end én salvelse. Derfor har jeg det meget ofte sådan, at når det er noget vigtigt i familien, så må jeg have Annette med i bønnen. Fordi der den kollektive salvelse har så stor betydning. Vi har glemt den i den vestlige verden. Vi er så individualistiske. Vi tænker ikke kollektivt. Muslimerne tænker langt mere kollektivt, end vi gør. Far er hovedet i familien, og resten hører sammen i en kollektiv samling. Og hele den menighed, du finder i Jerusalem, kendte den kollektive salvelse, og det gjorde de så sandelig også derefter. Men vi har glemt den i vor tid. Ja, det er som vi tager vores individualisme med os ind i kirken, og så bliver vi der i det. Det er altid et stort øjeblik for os, når vi kommer sammen i kirken. Fordi så kommer vi sammen som et legeme. Du er et legeme på det legeme, jeg er et legeme på Kristi legeme, og vi kommer sammen som et legeme. Vi er altså ikke bare individualister, der sidder hver for os og har nok i os selv. Vi er samlet i en kollektiv salvelse. Før vi kom hertil i formiddag, så kommer vi hver især i vores salvelse, kan man sige. Johannes siger, at vi har alle fået en salvelse fra Gud til at kende Gud. Helligånden har åbnet en adgang til Guds tanker, fra Guds tanker til vores tanker. Så der er en kommunikation der mellem, hvad Gud tænker og vi tænker. Vi tænker som Gud. Fordi Helligånden har åbnet denne kommunikationslinje. Så inden vi kom, så var vi alle sammen individuelle. Men når vi kommer sammen, så er vi et kollektiv. Amen. Der har vi at gøre med en kollektiv salvelse. Og det er denne salvelse, som Helligånden arbejder igennem. Det er derfor, det er vigtigt, når vi er flere end en. En menighed, hvor mange skal der være for at kunne være en menighed, det ved jeg ikke. Det er også mig også underordnet, fordi det er egentlig ikke størrelse, det drejer sig om. Jesus er aldrig optaget med størrelser. Han er optaget med sennepsfrø, det mindste af alle frø. Han er optaget med, hvad to bliver enige om. Han er ikke optaget med, hvad 200 bliver enige om. Jeg vil faktisk hellere bede med 2, der er enige, end med 200, der ikke er det. Forstår mig ret? Fordi det er så nemt. Det er nemlig ikke helt nemt at blive enige. Det koster os noget. Og det er denne pris, der var betales for, at vi kan blive et stærkt kollektiv salvelse, som er årsagen til vækkelse. For mig er det slet ingen tvivl om det. Jo stærkere den kollektive salvelse er, desto stærkere har også Helligånden forudsætning for at arbejde igennem den salvelse. Jesus begynder sin tjeneste med at rense templet,
og han afsluttede sin tjeneste med at rense templet. Templet var blevet misbrugt. Det skulle være et bedehus, det skulle være et hus, der var helliget Gud, og Jesus så nødvendigheden af at begynde sin tjeneste der. Og vi læser, at når han havde renset templet, efter at han havde renset templet, det gik jo rimelig voldsomt til. Han lavede sig en læderpisk. Ikke at han slog på dem, det tror jeg ikke et øjeblik på, men han viste dem, hvad han var i stand til. Og han var vred over, at templet blev gjort til en handelsbod, til et sted, man kunne veksle penge for, og til brug i templet egentlig, men det blev en forretning ud af det. Og han vred over det, og så læser vi dette, at efter at han har renset templet, så kom de blinde og vandfører til templet. Der har du nu af den kollektive salvelse. Der kom nu, han rensede templet. Det var ikke sådan, at han jagede mennesker væk, men han fik renset det på en sådan måde, at der kom en kollektiv salvelse over templet. Så de blinde og de vandfører, de blev tiltrukket af det. Og for mig er helt klart, vækkelse er ikke, at vi får sat noget i gang, men at Gud dagligt føjer noget til. Vækkelse er ikke, at jeg føjer noget til. Selvfølgelig træder der nogen med, venner og bekendte og naboer osv. Det er klart, det gør jeg, så langt det er mig muligt. Men det er Gud, der føjer til. Det er det ingen af os, der kan gøre. Og derfor er vækkelsen, denne kollektive salve, som du finder i den første menighed, Gud var stolt af den. Gud var så stolt af denne menighed, at han sendte bare folk. Så det blev flere og flere, hurtigere og hurtigere. Når jeg tænker på, det er ikke fordi jeg skal nedgøre noget, men jeg tænker på den menighed, som var på mit hjemsted op i Norge, en pinsemenighed, der var alt andet end karismatisk i hvert fald. Jeg ved ikke, om jeg ville sende mine venner dertil. Det tror jeg ikke, jeg ville. Så var jeg helt sikker på at vaccinere dem mod al form for kristendom. Men altså Gud er stolt af sit tempel. Der sender han mennesker til. Sådan må det jo være, og det siger sig selv, ikke sandt? Vi skal læse i Matthæus 18, hvor Jesus underviser om bøn. Ja, I kender det ganske sikkert. Ja, selvfølgelig. Det er ikke engang ganske sikkert. I kender det vers. Vi har citeret det mange gange. Jesus siger i vers 19. Jeg siger jer også, alt hvad to af jer her på jorden bliver enige om at bede om, det skal I få af min himmelske far. To, der bliver enige om at bede noget, skal få det, de beder om. Her taler Jesus om den kollektive salvelse. Vi beder hver for os. Det er der ingen tvivl om. Du har dine bønnestunder med Herren, jeg har mine, og jeg kan ikke undvære dem på nogen som helst pris. Men når jeg er sammen med et menneske, der beder, så sker der noget. Hvis vi er enige, at blive enige er ikke bare om at skrive noget på en seddel, og så beder vi derefter. Det er ikke bare noget om, at nu bliver vi intellektuelt enige om at bede om det og det, men det er en åndelig enighed, en åndelig samhørighed, et åndeligt fællesskab, som udgør en kollektiv salvelse. For to, altså Jesus går aldrig op i de høje tal. Sennepsfrø, hvor to bliver enige om, altså det kan vel ikke blive mindre, vel? Så Jesus er ikke afhængig af, vi er mange. Det vil jeg gerne have lov til at sige. Han er afhængig af, at vi har en kollektiv salvelse, hvor vi forstår det, hvor vi tager vare på den, hvor vi kan ødelægge den. Så da Annette og mig, vi kom til Svendborg, efter at vi har boet på Langeland et par år, og vi fik en kaldelse fra Pionermissionen til at komme til Svendborg og sætte gang i det, som var ødelagt der. Der har jo i tidligere været en menighed i Svendborg på et par hundrede mennesker. Et skønt sangkor havde det været,
Alt det, man kunne ønske sig. Og en menighed, der var til stede. Men den blev splittet i atomer. Der forekom nogle meget triste ting og sager i menighed. Og det har splittet den fuldstændig. Jeg begyndte i lederskabet. Det var der foregik nogle ting, som var helt utilstedelige. Og menigheden blev splittet. Og det, der var tilbage, når vi kom, det var 8 ældre mennesker. Vi kaldte dem jo for de gamle. Vi var jo selv unge dengang. Vi var vel sådan lige begyndelsen af 30'erne. Og så er man ung. Så er man bare en knægt efter min mening. Men vi kaldte dem for de gamle. De var nok over 70 år. Men de var så opsat på at få en menighed op igen i byen. De var så opsat på, at det skulle blive flere. Og de var i bøn, og de bad, og de var smilende, de var glade, de tog sig af os 2 ubeskrevne blade fra landet. De tog sig virkelig af os, og de holdt ud med mig, det skal nogen til. Jeg vidste jo ingenting om, hvordan man ledede menighed. Jeg aner ikke om, hvad siger prædike. Jeg var helt udenfor. Jeg måtte lære det. Og de her 8 ældre, gamle, de hjalp os. Og det var denne enhed der, som kom til at betyde noget særligt for byen. Jeg vil gerne understrege det her, fordi vi har det med at tænke, men det er nogle ældre nogen, ikke sandt? Altså, dem kan man jo ikke rigtig regne med, de er for gamle til det. Men hør nu her, det er ikke fordi de gamle skal ud og holde friluftsmøde, det er ikke det, vi snakker om her. Det kunne vi unge klare. Det de gamle kunne, det var at samle sig i en kollektiv salvelse, der var så stærk, at Gud begyndte at sende mennesker til kirken. Og vi oplevede en ungdomsvækkelse i byen. De gamle tog sig af de unge. De favnede dem. De var som en mor for dem. De var kvinder alle sammen. Disse 8 skønne gamle mennesker. Når jeg tænker tilbage på tiden i Svendborg, hvor vi havde det, vi kaldte en ungdomsvækkelse i byen. Det skete virkelig nogle ting. Så langt gik det med ungdomsvækkelsen, der at politimesteren i byen ringede til mig og spurgte, om jeg havde lyst til at være med i en høring om ungdomskriminaliteten i byen. Fordi de unge blev frelst. De kom ind i menigheden med træsko på, med ringe i ørerne allerede dengang. Dengang tænkte jeg, at folk, der har ringe i ørerne, de er besatte. Så er der mange besatte i dag. Men sådan tænkte jeg dengang. Det var helt usædvanligt, at nogen ramlede ind med ringe i ørerne. Men der kom jeg så med ringe i ørerne med en kridtpip i lommen, og der sad de sad ikke på stolene, de sad på sådan en ludosstilling foran prædikestolen. Og stanserne er undervejs, hvad mener du med det? Og hvad er det, du siger, og hvad betyder det? Sådan var det hele vejen igennem. Og det var jo hyggeligt for mig. Jeg elskede det simpelthen. Men så blev de mere frelst, og så begyndte det at sidde på stolene. Sådan går det jo. Nå, det er ikke fordi, jeg skal sætte jer på gulvet, det er ikke det. Men sådan var det, altså, og sådan var det til at begynde med. Når Jesus siger 2, som bliver enige, så er der altså ikke en intellektuel enighed, men enige i ånden. Vi kan ikke være enige fuldt ud i alting, vel? Hvordan ser du på Romerne 8, det og det? Det kan være, at vi har lidt forskellige indgang til det. Men vi har samme retning. Vi vil det samme. Vi er ikke uenige i den forstand, at det bliver et skisma mellem os. Vi er samme i den samme retning. Og det ord, som Jesus bruger her om sammen, 2, som er sammen, og blive enige om en ting. Det ord, han bruger der, er symfoni. 2 er jeg blevet enige om. Altså symfoni. Det er en ren enhed af flere stemmer eller flere instrumenter.
Der er 6 guitar, der springer på en guitar, er det ikke det? Jo. Hvis bare én streng er udstemt, så hører vi det, ikke sandt? Det lyder forfærdeligt. Og vi tænker, kan du da ikke få stemt den dumme guitar? Vi mærker det, og vi bliver dårligt tilpas ved det. Alle strenge skal være stemt. Og det er sådan, Jesus siger her, symfoni. Jeg elsker symfoniske koncerter og sådan noget. Og der stemmer man altid instrumenterne først. Det er sådan en, efter en stemmegaffel og en stemmetone, så stemmer man instrumenten efter det, og så brager det løs. Og det er det, Jesus har i tanke. Symfoni. Er du symfonisk med mig? Det er ikke alle, der er det, vel, og det kan jeg heller ikke forvente. Det er ikke sådan, at jeg står og forventer, at alle sammen alle er enige med mig, men at vi har den samme retning. Vi kan ikke alle sammen være enige i alt. Det er ikke det, jeg taler om her. Og der er heller ikke sådan, at ingen af os ikke falder i synd. For det gør vi alle sammen. Vi har synd, og vi gør synd. Og hvis vi benægter det, så gør vi Gud den løgner. Så enhed er egentlig heller ikke bare, vi er så rene, at der er ingen, der har noget at sætte fingeren på. Det er ikke sådan. Men det må ikke være bevidst synd iblandt os. Så er symfonien brugt. Jeg skal vende lidt tilbage til. Så når Gud udfører store ting i det gamle testamente, altså brølende store ting, virkelig er det dimensioner, som indtagelsen af Jericho for eksempel. Kan du tænke dig noget, der er større end det? Jerikos mure var, så vidt jeg ved, så brede, at 2 hestespand kunne ride ved siden af hinanden. Og de var grundet langt ned i jorden, disse mure. Hvordan i hele verden skulle de kunne ind til den by? De vidste, at hvis det skulle ske, så måtte det blive med Guds mægtige indgreb. Ikke sandt? Hvordan skulle almindelige våbenfører mænd i Israel kunne tage den by? Det var tusinder af soldater derinde, som vogtede murene. Men vi ved, hvordan Josua, som var generalen her i det foretagende, fik en ordre fra Gud om, hvordan det hele skulle foregå. De skulle vandre omkring byen i enighed. I 7 dage. Kun Josua kendte antallet dage og runder. Det var der ingen i flokken, der gjorde. For så ville det ikke være trosk. Altså, Josua er jo typen på Jesus. Ja, han kendte det. Han vidste, det handlede om 7 dage. Og på den 7. dag ville murene falde. Men det skulle være enhed. Og vi ser disse cirka det må have været mindst i hvert fald, mener man, 1 million våbenfører mænd. Der drønede rundt byen i 7 dage. Og det gik i trakt. Altså, der var en slags militaristisk orden i det. 1 million. Og det var, det gik, som Gud har sagt. Her har du et af de største og mest dyrebare eksempler på kollektiv salvelse i den gamle pagt. 1 million mennesker, 1 million våbenfører mænd, der bærer pagtens ark. Det er præsterne, der går foran. De bærer pagtens ark på deres skuldre. Og vi ved, at pagtens ark er billedet på Kristus. Det var arken, det var derigennem folket oplevede Guds kraft. Og hvad gør vi, når vi kommer ind? Præsterne skal bære Kristus. Og ikke noget andet. De skal ikke bære deres egne visioner. Folket går ikke efter en vision. De går ikke efter en idé. De går efter en person. Kristus.
Blive båret af præsten. Og det er det, præsteskabet er til for. Det er for at forkynde Kristus. Ikke alt muligt andet. Og undskyld mig, men jeg synes, det er så meget forkyndelse i dag, som rammer ved siden af. Jeg synes ikke, at præsteskabet altid bærer Kristus med sig. Den herlighed, som er i ham. Ikke bare det, at han døde for os, jeg vel, men der er langt mere at sige om det. Læs Paulus og se den udlægning, han har af, at Kristus døde for os. Vi døde sammen med ham. Det var ikke bare ham, der døde, men vi døde sammen med ham. Hans død er vores død. Hans opstandelse er vores opstandelse. Han tog os med i sin opstandelse. Han tog os med i sin himmelfart. Hvor er vi nu egentlig? Vi sidder i det himmelske. Ved siden af Kristus. Ved siden af millioner af andre kristne, som sidder omkring tronen. Det ser vi ikke. Men det er der, vi er. Hvor meget føler du det? Det kommer lidt an på, hvordan du har det med himlen. Vi snakker sammen om det, Claus og mig, på vej hertil. Jeg citerer det, jeg tror det er Spurgeon, der siger det. Det er ikke vanskeligt at få mennesker ind i himlen. Men det er vanskeligt at få himlen ind i mennesker. Og de der har fået himlen ind i sig, de ved, hvad jeg taler om nu. For dem er det ikke noget vores. For dem er det ikke noget snak. De ved, at vi er i det himmelske. Amen. For de har himlen ind i sig. Og jeg mærker i den menighed her, i den kirke her, I har ikke så meget tungt at slæbe rundt på. I har en samlet flok, som vil det samme. I skal næsten være glade for, at det ikke er flere. For det kan være vanskeligt at finde en enhed i alt for mange. Men I kan blive mange. Og det kommer ikke til at blive. Hvis I forstår og tager vare på den kollektive salvelse, finde ind i den, i bønnen, komme sammen for dette ene skyld, at vække byen til vækkelse. At komme her ikke for jeres egen skyld, men at det er noget, der er større end jer selv, I har med her. Det er ikke bare den individualistiske tanke om, når jeg sætter mig ned, jeg har min stol, jeg har min kop kaffe, og jeg hygger mig. Det er noget langt mere, mine venner. Gud har langt mere opdrag til jer. Gud har noget langt mere at vise jer i fremtiden. Der er en by her, som aldrig rigtig har hørt om Jesus. Der er en område her, som er afkristnet. Skolerne er afkristnet. Alt er stort set afkristnet. Og derfor må Gud have et folk. Hører jeg mig? Ja. Den kollektive salvelse er mere værd end noget som helst andet, du kan forestille dig, at vi taler om. Det er alt for sjældent, vi taler om det. Derfor gør jeg det her. Fordi jeg føler bare, Herren, at I skal vide det her. Det er ikke mængden. Det er ikke størrelsen. Men det er samlingen. Måske er det et godt ord at afslutte kirkeåret på. Gå hjem og tænk på det. Det er fint nok. Jeg havde et syn, at jeg var i bøn for jer. Og jeg var i bøn om, at Herren ville åbne jeres øjne og ører for det, vi skulle tale om i dag. Den kollektive salvelse. Det kan altid den blive forstået, vel? Fordi vi føler os bare så værdige i os selv. Jamen det er vi da også. Men det handler ikke om dig. Det handler om os. Legemet. Salvelsen. Og jeg så denne en slags bil fyldt med mennesker, der var jublet, for han er så buslignende, der var nok en bus, der kørte igennem en tunnel. Og jeg vidste, at det var det kollektive salvelse, der var der. Så ser jeg sådan en enkel person, der kommer på en motorcykel og kører forbi. Der har du individualisten. Ikke sandt? Jeg klarer mig godt med
Yokohama, eller hvad det hedder, der jo motorcykel. De har alle sådan skønne navn. Yokohama, ikke Pini. Jeg ved snart ikke, hvad det er for noget. Men så kommer sådan en fyr, der kørende der, forbi bussen, og så kigger han sig om og forstår, her er det noget, som jeg skal have fat i. Og så ser jeg, at han kører bare videre og tænker, nej, stands nu og vend om. Og så ser jeg individualisten standser og vende om og kører forbi bussen, standser den og finder plads i bussen. Det var et godt syn. Amen. Amen. Og det har jo været mig engang også, så jeg har været meget selv optaget med menighed. Hvis ikke jeg får noget ud af det, så kan de også godt klare sig selv. Det er ikke altid, jeg får noget ud af det. Det må jeg indrømme. Altså, jeg vil høre noget om Jesus. Jeg vil have med et præsterskab at gøre, som forkynder Kristus. Som bærer ham ind. Så Guds herlighed eksploderer. Amen. Ikke fordi vi er noget særligt, men fordi vi er samlet om en eneste person. Jesus Kristus, den opstandende. Og vi vil ikke bare ind i himlen. Vi vil lade himlen ind i os. Hver dag bliver en himmelsk vandring. Jeg ved ikke, hvordan min hverdag skulle være, hvis ikke jeg havde været i bøn. Jeg ved ikke, hvordan jeg tør næsten ikke tænke på det. Jeg oplever, at hvis ikke bønnen er der, så bliver der tungt alting. Det går dobbelt så lang tid. Jeg tager dobbelt så lang tid om det. Jeg ved ikke hvorfor, men så bliver det bare så tungt. Martin Luther siger noget meget fint om det. Han siger, hvis jeg ikke beder 3 timer hver dag, så får jeg ikke tid til noget som helst. Og det er godt sagt. Om nogen havde noget at bestille, så var det Martin Luther. Men han siger, hvis ikke jeg tager de der 3 timer i bøn, det kan lyde af mig, og det kan det vel også for de fleste, også for mig. Men han siger, så lider min hverdag, som den skal. Du taber ikke tid ved at bede. Du vinder tid. Så, hvis nogen har kendt den kollektive salvelse, så er det Moses. Han siger de her fantastiske ord. Når når en jager 1000 på flugt, så kender jeg også resten af det Moses siger, så jager 2 10.000 på flugt. En jager 1000 på flugt, 2 jager 10.000 på flugt. Hvilket regnestykke? Det er Guds matematik. Den kollektive salvelse. Hvad 2 af jer bliver enige om, samstemte i, det skal I få. Har du nogen at bede sammen med? Hvis ikke, så find en. En du føler, du connecter til. Du skal sørge for sådan en. Fordi det er vigtigt, hvis du skal have bønnesvar i de store ting, så må du have en kollega, en ven, som du kan bede sammen med. Om det så er over telefonen, så okay. Bare I er enige. Og du ved med dig selv, den person har jeg det godt med. Den person kan jeg connecte med. Den person tør jeg fortælle alt. Den person kan jeg åbne mig for. Der har du fællesskabet. Når vi går og skjuler noget for hinanden, så har vi ikke fællesskab. Det kan aldrig tænkes at være fællesskab. Vi må have en åbenhed over for hinanden. Jeg mener ikke, at vi behøver at... Jo, altså, intimiteter, jeg ved, det kan godt være, at det bliver nødvendigt også at bekende det. Så lad det dog blive bekendt. Sådan at fællesskabet er ét. En jager 1000 på flugt. Et par stykker. Ja, 10.000 på flugt. Jeg er gået i den matematik der. Jeg er ikke god til matematik, men den der ved jeg lidt om. Tænk mig, hvor mange mennesker bor der i den her by?
14.000 cirka. 14.000, jeg ved. 2 er nok forløbig. 2 er nok forløbig. Altså, jeg elsker den her by. Jeg elsker nyt lederskab her. Hvis det lykkes det menigheden. Min datter var jo her i et kollektiv på et tidspunkt, sammen med en flok andre, som skulle evangelisere i byen her. Og jeg ved, at min datter var ren, og det har hun altid været. Men ikke altid nemt at være sammen med, men hun er ren. Jeg ved ikke, om I har døtre, eller noget i den retning. Det er ikke altid det så nemt, er det det? Nej. Nej, tak. Vi måtte have det, tak. Fordi men hun er fantastisk alligevel, for hun vil Jesus. Ikke? Hun vil Herren. Og de var her, disse unge, ufuldkommende, altså tosser, en gang imellem. Men de var ude i byen. De gik ind og arrangerede ting i byen her. Men det blev jo ikke rigtig noget af det. Hun siger, far, det blev ikke rigtig noget af det. Vi har været der så langt, det ingen er blevet frelst. Jeg siger, okay, lad det være en begyndelse. Fordi jorden må gødes. De voldsomme sten i jorden må fjernes. For at det bliver en jord, der er nem at så i. Og de var med til det. Og I er her nu. Jeg vil sige, I er efterfølgende på den ungdomsflok. I er her nu, der skal tage kampen op efter dem og høste. Fordi det er en høsttid. Jeg har haft så svært ved at tro på vækkelse. En global vækkelse tror jeg ikke mere på. Og jeg tror heller ikke på en national vækkelse, men jeg tror på lokale vækkelser. Der hvor den skal vi sige, kollektive salvelse er til stede, det tror jeg på. Der tror jeg på det. Men der er så meget uenighed, individualisme og egoisme i menigheden. Det må væk, og det må være en favnende enhed. Den, hvad jeg taler om i dag, den kollektive salvelse, er så dyrebar. Må jeg bede om at blive svært. Så det er ikke fordi, jeg har så lang tid, jeg skal afslutte om lidt. Men den kollektive salvelse er så dyrebar, at man beskyttede den i det gamle testamente. Tak skal du have. Og i det nye testament. Man beskyttede den. Vi kender beretningen om Ananias og Safira, som begge to faldt døde om, fordi de løj mod Helligånden. Hvem lyver vi mod egentlig i menigheden, når vi lyver over for et lederskab? Vi lyver ikke mod lederskabet, vi lyver mod Helligånden, og det er alvorligt. Det er at bedrøve Helligånden og gøre så meget, forhindre så meget det Guds kraft, at der måtte nå til. Jeg ved det ikke jo, altså, men vi kender historien om Ananias og Safira. De solgte deres ejendom, og det var almindeligt, eller ikke almindeligt, men mange solgte deres ejendom og gav summen til apostlene. Og de, som gjorde det, havde en særstatus i menigheden faktisk. De var noget særligt. Ikke fordi de ville være det, men det blev de. Og Ananias og Safira har ganske sikkert været blandt dem, der gerne ville være noget særligt. Og de beholdt nogle af pengene selv, ikke sandt? De lavede som om, her er hele beløbet, men de stikker nu i lommen. Og så sker der vel et eller andet. Bibelen siger ikke noget om det, for det er ikke den slags ting, Bibelen handler så meget om, i hvert fald ikke det nye testamente. Hvad sker der nu?
Jeg tror, hvis jeg bare skal sige, hvor jeg tror her, at Peter, som er lederen der, har begyndt at tænke, hvad sker der her? Hvorfor er der ingen, der profeterer mere? Hvorfor er der ingen, der bliver helbredt fra det sygdomme mere? Hvor bliver det af miraklerne? Og han har selvfølgelig søgt her. Og Herren har sagt, at den kollektive salvelse er død. Og så ved vi, hvad der sker, ikke sandt? Og vi har nøjagtigt den samme situation i Det Gamle Testamente, efter at Israel havde gjort den utrolig vanvittige nærmest erobring af den by, som aldrig om hvad man sagde, portene var lukket for altid. Ingen kunne gå ind, ingen kunne gå ud. Jericho. Så ved vi, den blev erobret. Troligt nok. Arkeologerne, som arbejder med det i dag, de har fundet, at murene befinder sig langt nede i jorden. Som om det er nogle engle, der har trukket dem ned. Nå, så skal de erobre en lille landsby, der hedder Ai. Ai. Den var ikke særlig stor, det var en bjergby, og Josua mente, at han behøvede ikke at sende mange soldater dertil. Jeg tror, han sendte et par tusind, og regnede med, at den sejr var hjemme. Og så blev de slået, sønder og sammen. Det blods og døds. Og Josua falder på sit ansigt og råber til Herren, hvorfor? Vi kunne tage den kæmpe by, men vi kunne ikke tage Ai. Vi ved i forhistorien om Jericho, at Gud har lagt band på alt gods i byen. Det vil sige, at han forbandede det. Hvis nogen tog noget af det gods, så var det forbandet. Og menigheden var forbandet, fordi man kan ikke se menigheden adskilt individuelt. Menigheden bliver såret ved en person. Og Josua har lagt band på det, og så ved vi, at Akan kunne ikke holde fingrene fra en babylonsk kappe, men han neglede den, stjal den. Den har sikkert været meget smuk, guldbroderet, indsat med diamanter, hvad ved jeg. Der var mange velhavende mennesker i den by. Han tog den og skjulte den. Og så ved vi også, hvordan situationen udvikler sig. Man kaster lod om, hvem er skyldig, hvilke familier har skyld her. Og så falder loddet på Akan. Og så sker der jo det forfærdelige, at det ikke bare Akan, der må lade livet, men hele familien. Han har små børn, ja. Og hvad siger det her dig og mig? Det siger os noget om kollektivitet. Hvis hovedet synder, så er resten af familien fyldt med synd. Hvis hovedet er retfærdigt, så er resten af familien retfærdig, selvom det er nogle værre nogen. Der har du det. Vi tænker så individualistisk i vores samfund, at vi måske har svært ved at forstå, hvad jeg siger i dag. Men jeg beder dig om at tænke på det. Og er du på din motorcykel, så vend om. I har en opgave sammen her. Og bringe den kollektive salvelse så stærkt ind i det her lokale. At folk, der bare kommer ind i gangen her, de mærker det. Og kommer i syndenød. Og ved ikke, hvad der skal stille op med det. Fordi vi kan ikke gøre det her selv. Menigheden er Herrens. Amen. Amen. Jeg har ikke mere at sige om det, men jeg mener, jeg har sagt det, jeg skulle sige. Og forhåbentligvis få os alle til at tænke lidt mere over, hvad det vil sige med enhed i kirken.
Den salvelse, som Helligånden venter på at få lov til at virke igennem. Og om jeg fik lov til at se det. Jeg er også en ældre menneske nu. Jeg ved, at jeg skal hjem til Herren, og jeg har ikke noget som helst imod det. Men jeg vil gerne have lov til at se en kollektiv salvelse både igennem her og der. Så vi er jublehøjt og glæde. Amen. Jeg holder meget af jer her. Jeg tænker på jer. Jeg ved, at de som starter her engang, begyndte jo næsten også for jer selv. Altså. I var vel et ægte par, ikke? Er det ikke rigtigt? Sådan startede det. Og det vokser jo. Og det bliver det lederskab, og det bliver det mere og mere. Og I skal få lov til at se, at ting sker her. Jeg håber, at det slutter sig mennesker til her, som vil lægge sig ind i en kommende vækkelse. Som har et højere formål end en stol i kirken. Ikke fordi der er noget i vejen med det, men et højere formål, et fælles formål. Givet alle kirker i Danmark måtte få det. Og det er min bøn. Ja. Fader i himlen, giv os vækkelser. Lokale vækkelser her og der. Men den kollektive salvelse både igennem. I små som store menigheder. Der 2 og 3 finder sammen og bliver enige. Der harmonien opstår, symfonien opstår. Så tonerne bliver rene. Ikke at vi bliver fuldkommende, men at vi bærer med os ansvaret. I Jesu og Nazarets navn, Far. Amen. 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 Skal vi stå op?